Yes. Hej Yusuf Poulsen. Hvornår vidste du, at du skulle være professionel fodboldspiller? Hvornår jeg vidste det, det er sådan et svært spørgsmål. Hvornår jeg troede, det er lidt noget andet. Hvornår jeg troede, det har jeg altid troet, jeg skulle være professionel fodboldspiller. Og det er altid ville være. Det er altid det, jeg har gået efter. Det er altid det, jeg har haft som mit mål, at det var det, jeg skulle lave som arbejde, indtil jeg ikke kunne mere. Men hvornår jeg vidste først relativt sent, tror jeg, fordi jeg som ungdomsspiller ikke altid var sådan højst rated af de spillere, som hverken jeg spillede sammen med, eller på de U-landshold, jeg nu var, var jeg ikke den, som stod forrest i køen til at skulle være professionel og få en stor karriere. Så jeg vidste først relativt sent, og jeg tror først, sådan, det rigtige gik op for mig, da jeg begyndte at få lidt spilletid for Lyngby. At okay, nu er jeg faktisk der, hvor nu er der ikke så langt længere til at man kan få en ordentlig karriere. Og så skyndte du dig at gribe den og smutte til Tyskland. Det gør jeg. hvad har været din største oplevelse i fodbold? Min største oplevelse, det må være VM i Rusland. Altså som rent for som event er det bare det største, jeg har oplevet. Jeg havde corona ikke indtræffet, så tror jeg også, at der har været nogle Champions League-kampe i sidste sæson, som også har været på højre på listen. Det døde desværre lidt ud, på grund af, at der ikke var nogen fans. Så oplevelsen i sig selv blev mindre, end den kunne have været, lad os sige det sådan. Men VM, det her med turneringer, hvor man er samlet i lang tid, og alt er på spil hele tiden, det er noget specielt. Så kommer der en god ind her. Hvordan er det at have sådan noget lækkert garn? hvordan det er? Jeg gør ikke så meget ved det, lad mig sige sådan. Der er ikke så meget forplejning, så det er den lette udvej, lad os sige det sådan. Det er ikke det samme som med skønne skæg eller sådan noget? Nej, det tror jeg ikke. Det var der i hvert fald meget pleje i det. Ja, det var der i hvert fald. Det tror jeg stadig, der er. Altså, det er også flot. Altså, det må vi give ham. Ej, der er ikke så meget pleje i det. Der er heller ikke så meget pleje i mit skæg. Det er, hvad der er. Så det får bare lov til at gå, og så ser vi, hvad der sker. Perfekt. Hvis du skulle tilbage og spille i Danmark, vil du så spille for Lyngby? Hvis jeg skulle tilbage... det kan godt være, jeg kommer tilbage på en eller anden tidspunkt, det ved jeg ikke. Det kommer rigtig meget ind på, om... Hvor lang tid jeg kan være på et rigtig højt niveau. Og hvis jeg kan det hele min karriere, så skal jeg ikke tilbage til Danmark og spille. Men hvis jeg skal, så vil jeg gerne tilbage til Danmark. Det er der nok et par kongeblå, der bliver glade for, i hvert fald. Nummer 20 på landsholdet. Hvorfor det nummer? Det er der faktisk ikke noget sådan specielt i, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg havde nummer 19 i min debut, og de første samlinger, jeg var med til, så var jeg ude igen af landsholdet, og så kom jeg tilbage, så havde jeg nummer 20, så har det ligesom bare været mit nummer. Det er ikke så tit, at man som landsholdsspiller får lov til at have sit eget nummer, fordi at især i starten af ens karriere kan der godt være masser af udskiftninger, og man ikke er en fast del af truppen altid og sådan nogle ting. Men det er... Vores holdleder, der har givet mig det. Og efter jeg kom tilbage på landsholdet, tror jeg ikke, jeg har misset en samling i rigtig, rigtig lang tid. Og så blev det ligesom bare mit nummer, ligesom at Pierre har haft nummer 23 og sådan nogle ting. Så der er ikke noget specielt i det andet, end at jeg bare har fået lov til at beholde et nummer i længere tid. Og det synes jeg er fedt nok. Det er specielt i sig selv jo, kan man sige. Mm. Men hvad nu, hvis Henrik Andersen, han så kom og sagde til dem, nu skal du spille nummer 18 i stedet for. Vil det så være sådan, nå okay, fint nok?
Ej, så tror jeg nok, jeg vil sige noget. Nu er det ligesom blevet mit nummer. Og indtil at jeg ikke spiller længere, så vil jeg også gerne beholde det. Og så skal det fredes bagefter. Og det vil være fedt, nej. Nå, hvilken holdkammerat vil du kunne leve længst med på en øde ø? Længst med? Det tror jeg, man var Christian Nørgaard. Ham har jeg nærmest levet på en øde ø med i lang tid. Dengang vi gik i gymnasiet sammen. Ja, der var det bare, ja, mig og ham fra halv 8 om morgenen til halv 8 om aftenen, stort set hver eneste dag. I toget om morgenen, og så i skole, og så til morgentræning, og så tilbage i skole, og så til eftermiddagstræning, og så lidt ekstra undervisning, og ja, vi har tæt bare rigtig meget tid sammen. Så det må nok være Christian Nørgaard. Det lyder hyggeligt. Det meste af tiden, men... Det meste af tiden, altså. Ja. Hvilken følelse er det at repræsentere Danmark? Det er altid så svært at beskrive ting for mennesker, der ikke har prøvet det. Det er lige meget, hvad det er i livet. Og det er svært at beskrive sine følelser omkring nogle ting, som andre folk ikke kan relatere til, fordi de ikke har prøvet det. Om det så er at spille for sit land, eller det er bare noget helt andet at springe i bungee jump til at prøve at forklare det, hvordan det føles til en person, der aldrig har prøvet det. Altså, det er svært. Men for mig er det bare fantastisk, og det er specielt. Altså, det er den bedste måde, man bare kan beskrive det på. Det er en glæde, hver eneste gang, man kommer hjem med landsholdet, og får lov til at trække trøjen ned over hovedet. Og det er bare noget andet end at spille på klubhold. Og det tror jeg er den bedste måde, jeg kan beskrive det på. Hvem er den bedste spiller, du har spillet sammen med? Det bedste spiller, jeg har spillet sammen med? Bedste spiller? Altså, Christian er... Eriksen er nok en af de bedste. Og har spillet sammen med Joshua Kimmich. Han er også en rigtig, rigtig god spiller. Lidt forskellige typer, men det er også det, der er svært at sige. Mm. Naby Keita fra Liverpool, han spillede sammen med en del år i Leipzig. Han var for mig, sådan boldteknisk i hvert fald, den bedste fodboldspiller, jeg nogensinde har set. Både spillet med og imod. Altså. Det er sådan, spiller man... Hvis man spiller ned i gården, så er det ikke sjovt, hvis han er på det modsatte hold, fordi du kan ikke tage bolden fra ham. Så sådan ren fodboldteknisk, der vil nok være ham. Tror du, at Danmark har en chance for at gentage 92-triumfen? Ja. Ja, det tror jeg. Der er ikke så meget mere at sige til det. Altså, vi har alle sammen tro på, at vi kan gå rigtig langt med det hold. Vi har vist det i lang, lang tid nu. Vi har en god trup, og vi tager ikke til et EM og tror på, eller ikke tror på, at vi kan vinde det. Så ja. Og tilbage til det med hårpragt eller hårvækst. Hvordan er det at have det fedeste overskæg i lejren, er der så en? det er ikke så stort nu. Ej, det er mindre, det jeg lige barberede det for nogle dage siden. Men igen, altså, det handler bare om min egen dovenhed. Altså, det her med, at jeg ikke... for mig er det ikke så vigtigt, hvordan man ser ud. Altså, det tager, som det kommer. Hvis der lige går en måned, hvor jeg ikke lige får barberet mig, så ser jeg det. Jeg skal ikke stå derude i hvert fald. Indtil at min kæreste lige pludselig siger, at nu begynder det at blive irriterende, så kan du ikke lige klippe det ned. Ja, okay. Skal nok.